Verden er fuld af fortællinger, store som små. Nogle fortællinger huskes gennem generationer, mens andre forsvinder i tidens tåger. I fortælleklubben på Frederiksberg mødes mennesker og udveksler historier fra deres liv. Fortælleklubben er en skattekiste af spændende historier, og i denne programserie får du mulighed for at læne dig tilbage og lytte med. Jeg hedder Christine Pontoppidan Larsen, og jeg har været organist i Lindervang Kirke i hele min levetid, og jeg er pensionist nu. Og så mødte Birgitte mig ved vores fællessang i Lindervang Kirke, og hun spurgte, om jeg ville komme og spille til deres fællessang. Og det sagde jeg til, for det ville jeg meget gerne, og det har givet mig utrolig mange gode, positive oplevelser her, i forbindelse med fortælleklubben og alt, hvad der udgår derfra. Ja. Jeg hedder Birgitte. Ja. Jeg bor her i huset, og jeg har været med meget, meget længe. On and off. Sådan, der er perioder, hvor man ikke er så aktiv, og så kommer man med igen. Men især sang og sangarrangementer har jeg meget gerne ville være med til at både starte og deltage i. Og vi har startet herude i aflagen, da vi havde den forrige bibliotekar, Anne Fugt, som var med til, og vi fik lavet sangbøger, vi fik inviteret ind til, hvor vi kunne lave et stort sangarrangement derude med et gammelt klaver. Og det første, det var med en, der ledte kor fra Det Kongelige Teater, at hun kom og ledte musikken og sangen osv. Jeg tror, vi var 45-50 gæster derude. Stort arbejde med at sætte stole op, vi havde lånt fra det store hovedbibliotek. Der var et sponsorat fra Menu, de kom og solgte sandwich og drikkevarer, og i det hele taget var det et vældig godt arrangement. Hun var lidt dyr, så vi fik spurgt Christine, som går på frivilligheden, ligesom vi andre. Ja. Og så har det så fortsat. Du havde da en lille, må jeg lige afbryde, du havde en lille bemærkning med klaveret, med den allerførste gang og hende. Det gik i stykker. Ja, det gik i stykker, og så fortsatte vi bare verbalt. Ja, og det var flot. Ja, det var det. Og så har vi har jo forsøgt at lave sommer, for og efterår. Vinter var for koldt derude, fordi døre gik op og i hele tiden. Så det blev inde på biblioteket til jul. Og der var det ikke sådan en her jo, med det er en, af vores. En af vores fine plakater, vi havde lavet. Ja. Og der kom mange gæster, og vi sad på kryds og på tværs og på borde og på gulve, og jeg ved ikke hvad. Og der blev serveret æbleskiver og kaffe, og man kunne også få noget gløgg, tror jeg nok. Det kan jeg ikke huske mere. Det er så mange år siden. Men det var også et meget, meget fint arrangement med musik af Christine. Og så Anna havde lavet, så op på væggen kunne vi læse sangene, så vi ikke skulle trykke alle de papirer. Så, og det var meget velfungerende. Må jeg godt spørge dig om ja. Var det der, at vi også pludselig havde Lucia? Jamen, det var det da, hvor der kom Lucia op til børn fra nogle af Anna kendte fra Søndermarksskolen, og hendes egen børn var med, og lille Robert. Han har gået i første klasse og havde vinterstøvler på, og han var jo, ja, han var ikke Lucia, dreng hed det vel. Og så havde han sådan en stjerne på en pind, og den daskede han drengen foran i hovedet med. Men der blev sunget Lucia-sange, og det var simpelthen så fint med de små vilde unger der. Ja. Men vi har jo også sunget meget her, hvor Christine har lavet et lille kor, hvor vi har været ti højst. Ja. Fra fortælleklubben. Sangerne var fra fortælleklubben. Og det var jo lidt sjovt for mig, for pludselig skulle vi til at synge som kor, og ikke bare som fællessang. Og når man synger i kor,
så skal man træne sin stemme, og man skal lægge sin stemme rigtigt, så vi lavede stemmeøvelser, hvor vi lavede grimme grimasser, og alt muligt, og vi sang højt, og vi sang dybt, og så skal vi lære at stå rigtigt som orgelpiber, og der er det ved det, at når man synger i et kor, så kræves der noget af en på en anden måde, end når man synger i fælles sang. Fordi det, du synger, det skal jo være rent. Så man skal lytte til sin nabo også, når man synger i kor. Men det lykkedes. Og vi, ja, Birgitte, vi sang jo nogle kanons. Ja. Og jeg fandt flere stemme. Nogle, ja, flere stemme, altså ja. Kanon. Det, og så sang vi, John Højby, han har lavet en bog, hvor der er nogle overstemmer. Sådan en, som jeg ved, en lærkerede, den kender vi, og så lærte vi overstemmen, og så kunne vi synge tostemmigt pludselig. 10 mennesker, der ikke var øvet i at synge i virkeligheden. Men det lykkedes. Og det her lille kor, det har vi optrådt lidt. Vi var over i Kastanjehaven, og det var dig igen, der fik den kontakt til Kastanjehaven til jul. Er det ikke rigtigt? Ja. Til jul. Og hvor så vi sang, jeg tror, vi sang Maria gennem Tornegård, og så sang vi med på fællessangene. Og vores lille kor har været med til 4. maj her i 2018. Jeg har et billede af det. Og der havde vi også en eller anden lille kanon, jeg havde skrevet lidt om, som passede til 4. maj. Og så var I med til at få folk til at synge som en kanon. Og det var faktisk lidt sjovt. Ja. Det kor, det, jeg håber, det kommer op at stå igen, når nu vi er over coronatiden. Ja. Vi vil synge, Birgitte og jeg vil spille. Jeg ved en lærkerede, og den er melodien, det er Carl Nielsen omkring 1924, og Harald Bergsted har skrevet teksten også omkring det samme tidsrum. Jeg vil gerne lov at fortælle, at den var ikke anerkendt til at kunne komme i højskolesangbogen før i den sidste eller den forrige, også fordi Harald Bergsted var lidt venligsind over for nazisterne, så den var faktisk... Den var ikke med, men nu er den der, og det er en meget elsket sang. Ja, og nu synger vi den, Birgitte og jeg. Jeg ved en lærkerede, jeg siger ikke mere. Den findes på en hede, et sted som ingen ser. I reden er der unger, og ungerne har du. De pipper, de har tunger, og reden er så lun. Som barn sang jeg i kirkekoret, hvor min lærer sagde, du har sådan en sød stemme, du skal synge stille. Så siden har jeg ikke sunget i kor. Nej, er det rigtigt? Før Christine, så jeg sagde, nej, hvor kunne det være hyggeligt med, at vi lærte at synge i et lille kor. For jeg kan jo stadigvæk prøve at synge lidt stille, så jeg er ingen stor sanger, men jeg elsker at synge. Og jeg bliver glad af at synge, og mine omgivelser bliver glade, om ikke andet så griner de af mig, fordi jeg synger falsk og sådan noget. Det gør men, du altså ikke. Det, nej, jeg har hørt, det er ikke falsk. Nej, men... Så det er min kordebut, og jeg synes, det er så hyggeligt at stå og synge sammen og træne stemmerne. Og ligesom man har set i fjernsynet nu med Philip Faber og de to nye, der optræder her med sange på DR. Ja. Så jo, det er dejligt. Under coronaen har jeg trofast sunget med til morgen- og aftensange. Ja. Har du så også lavet de der øvelser, som Philip Faber har lavet? I starten, men så til sidst, så gad jeg altså ikke mere. Fordi jeg tænkte, jeg lavede også øvelser med jer. Ja. Tænkte, jamen, det kunne vi jo også lave, de skægge øvelser, som han lavede. Ja. Vi lavede lidt mere, som var det. Ja. Ja. Men det lille kor, jeg synes, at det har haft en funktion. Ja, vi har også været lidt ude at optræde. På den måde, ikke? Hvor vi også inddrog de steder, de kom. Ja, ikke? Ja. Jeg tror, første gang, vi var i Kastanjehaven og synge, det var, da Anna endnu var her, hvor vi også blev sat op på væggen med teksterne.
Men der var vi en masse fra fortælleklubben, ja. Mener jeg, ja. Og kan huske, jo. Derovre og synge med de gamle, som kom ned. Og ja. De kan jo synge. Vi valgte selvfølgelig nogle sange, som mm-hmm. vi mente, de havde sunget i skolen. Ja. Og de allerfleste kunne synge med, og de var glade. Altså, de syntes, det var så dejligt. Man bliver sørme glad af at synge. Så det er jo min kæphest. Jamen, ved du hvad, jeg har her faktisk for Fællessang og Fortælling Kastanjehaven 1. juni 2015. Ja. Ja. Klokken 15 til 16.30. Og ja. det var ja. En af de gange, hvor ja. Fortælleklubben var derovre. Ja. Og det var bare ja. Så godt. Ja, det var det. Ja. Sjov. Ja. Men vi har jo også været med på mig udklædning og jeg ved ikke hvad. Og vi har jo været som det første med Royal Run. Og se lige her, hvad jeg har endnu fra Frederiks medalje, vi fik, fordi vi optrådte, og det er det billede, du har fået der, og det vil jeg gerne have. Følger med lige den lille, jeg kommer med her. Kostymerne lånte vi i Morskabsteateret, og der var lavet en lille bås på vejen, hvor de løb, og vi jublede både for de kongelige og for de små handicappede piger, der kom løbende i en løbecykel, som svedte og havde arbejdet lige så hårdt som hurtigløberne. Vi jublede, og vi klappede, og vi sprang op, og vi juhuede efter dem, og det var så sjovt. Og så fik vi jo sådan en medalje og en sodavand som betaling for det. Det var hyggeligt. Så har vi også været med til kvindernes 100-årsdagen for kvindernes stemmeret, hvor vi var med i en lille teaterforestilling, hvor jeg og en anden fra fortællerklubben, vi var fattiglemmer, så vi kom i det arveste tøj, vi tækkede. Folk var skulle lige ved at give os en skilling, fordi vi så sølle ud. Og Annie, hun har været i Indien i mange år, så hun kunne virkelig den der tækker. Så hun kyssede på hånden, og hun fik sådan en symbolsk beløb. Så. Ja. Yeah. Og det var også så festligt at være med til. Vi var en lille bitte del af en stor gruppe, som er professionelle, og en meget stort sangkor, der kom i hvide kjoler med røde skærfter, ligesom dengang for 100 år siden. Yeah. Så det var også en rigtig god oplevelse. Ja, så har vi sangarrangementerne i Nordens Have. Sommersang i Nordens Have er vist den første plakat, vi har med det. Ja. Det er jul. Det er jul. Den går ikke. Hvor har jeg den så hen? Så har jeg den ikke. Men jeg har i hvert fald en lille en her, og du har også fået billeder fra Jonna, hvor der er fra Nordens Have, og der er blandt andet... lad mig nu finde det. Ja, nu ved det jo selvfølgelig ikke. Nå. Er det billede af de der to, der sidder i kørestol? Ja, blandt andet. Ja, der kommer nemlig altid. Ja. Der kommer altid to fra den katolske kirke. Eller tre. Og de kommer i kørestol, og de er så glade for at komme ud. Her i Nordens Have, hvor det er altså store bede i. Her. Der sidder Hvis du kan få det med sådan... Og så er der det billede af haven med de tomme stole, inden vi mødes. Og der er også et billede, hvor sangbøgerne ligger på et bord. Der havde vi fået sangbøger her, som vi havde med. Første gang lånte vi sangbøger i Lindevang Kirken. Hvor vi fik lov at hente 45 sangbøger. Ja. I Kirstines navn fik vi lov. Ja, tidlig organist, så det kunne godt lade sig gøre. Og du også kan, ikke? Sådan er det. Ja. Yeah. Så, og der startede vi ud, og det var altså en stor, stor succes. Men der er jo igen også en masse arbejde lagt i det. Og bare få de stole bragt ud. Og den første gang lånte vi stole på skolen, og fik lov at låne deres toiletter. Nu efterfølgende skulle vi gå herhen og have stole herhenfra. Det er det flotte billede med de blå stole, der står i de smukke haver dernede. Ja. Sidste gang, vi havde et arrangement, det var sidste år i øsende regnvejr. Og der er et billede, hvor Kirstine sidder, hvor de holder en præsending hen over hende. Hvor hun sidder og spiller i det
frygtelige regnvejr. Ja, fordi det var ikke bare præsending for min skyld, men det var klaveret, for det er et elklaver. Ja. Det kan ikke tåle regn. Og så kom de damer der, der var en præsending. Der så tre på hver side. Det, altså meget, det var lidt af en happening. Og det lykkedes, vi kunne gennemføre det. Ja. Og I sang med, og I fik våde sangbøger. Ja. Ikke? Ja. Og ingen gik hjem. Ingen gik hjem. Det var lidt sjovt. Ja. Ja. Det var altså sjovt, men vores sangbøger fik også, så de har krøllet blade næsten alle sammen på grund af regnvejret. Ja. Så, men den der Nordens Have, hvad er det? Jamen det er jo ikke noget, der er tilknyttet her. Det er en selvstændig... Er det det? Ja. Nå. Der havde jeg en lille have henne dengang, så sagde jeg, skal vi ikke lave sommersang i Nordens Have? På den måde så har I... I egentlig knyttet Nords Have til fortælleklubben. Ja, og medborger. Ikke medborgerhus. Ja, ja. Det er da fint. Ja. Ja. Så. Jo, og så synger vi jo hver gang, vi mødes, eller har gjort, synger vi en 2-3 sange, hvor vi har Peter til at spille. En rigtig hyggelig mand, der også kommer og fortæller nogle lidt sjove historier indimellem. Og når han ikke gider at høre på al vores kavlen, så sætter han lige så stille, og så tegner han os alle sammen. Så Peter er så hyggelig. Og det er rigtig fint. Ja. Og spiller glad og gerne og øver sig på nogen, han ikke rigtig kender. Så synger vi den næste gang. Ja, det er så fint. Og vi lærer nye sange også at kende derinde. Ja. Og igen er alle glade. Ja. Vi havde en meget dement dame, der fulgte med sin mand. Og hun var virkelig, hun kunne ikke spise selv. Hun havde ikke fornemmelsen af at kunne spise. Men hun kunne synge, jeg ved, en lærerede. Og hun kunne alle versene. Ja. Og den sang jeg meget ofte med hende, for det var så dejligt. Og hun blev egentlig så glad i det, vi sang, og da hun var færdig, så hun glemte det. Men de par minutter der, de var gode. Ja. Så det skaber sådan en indvendig glæde.